Her har jeg en bryg. Bryggen hedder 3/6. Den hedder 3/6, fordi tretallet står øverst, det kalder man også en tæller, og sekstallet står nederst, det kalder man også en nævner. Nu skal vi se på, hvordan man bruger det her i praksis. Jeg laver lige 2 blå prikker og en rød prik. Her har jeg en mængde af farver. Jeg har i alt 1, 2, 3 farver. Så jeg kan lave det her om til en bryg, og så kan jeg i nævneren skrive, hvor mange farver jeg har i alt. 3. Nu vil jeg gerne finde ud af, hvor stor en del af de her farver er blå. Så nu tæller jeg de blå. 1, 2. Så altså 2/3 af alle de her farver er blå. Hvor stor en del af de her farver er så røde? Ja, først så tæller jeg, hvor mange farver der er i alt. 1, 2, 3. Og så tæller jeg, hvor mange farver der er røde. 1. Så altså 2/3 af alle de her farver er blå, og 1/3 af alle de her farver er røde. Vi kan tage et andet eksempel også. Jeg kan lave 3 grønne farver og 5 og 2. Nu kan jeg prøve at undersøge, hvor stor en del af alle de her farver, der er grønne. Først så tæller jeg, hvor mange farver der er i alt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så der er altså 10 farver i den her mængde i alt. Det skriver jeg ned i nævneren. Nu vil jeg vide, hvor mange af de her farver, der er grønne, så nu tæller jeg kun de grønne. 1, 2, 3 grønne. Så altså 3/10 af alle de her farver er grønne. Hvor stor en del af de her farver er så sorte? Først så finder jeg lige ud af, hvor mange farver er der i alt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Og så tæller jeg, hvor mange af de her farver, der er sorte. 1, 2, 3, 4, 5. Sådan. Så 5/10 af alle de her farver er altså sorte. Nu mangler jeg bare de røde. Og igen, der er 10 farver i alt. Og jeg tæller, hvor mange af dem her, der er røde. 1, 2. Så altså 2/10 af de her farver er røde. Det er sådan, man bruger brygger.